Hej, og velkommen til Two-Way Mirror. Det er vores nye børnepasningsprogram, som I kan se her. Det er smart. Det er virkelig lydtæt. Tæt på. Hvis du er til kedelige museer, lange gåture og er rigtig gammel og har dine små børnebørn med, så er det her lige noget for dig. Så Two-Way Mirror, fordi børn skal have lov at være børn.